det er en kilofisk. Den er det en 55 eller sådan noget. Den er relativt slank. Den er faktisk pænt lang. Du må rette den, hvis det kan styrke din selvtillid lidt. Ej, for det her, det gør ikke noget, nu jeg af, for jeg sætter den ud. Ja, jeg kunne mærke, der er ikke meget så mange kræfter i den. Men den er ikke helt lille alligevel. Jo, den holder målet med 10 cm og så. Den er over 50, tror jeg. Men du kan se, den er ikke taget i tyk. Men den er alligevel lidt kræfter. Aftale med dem, og så fanger jeg dem, når de bliver som den i går. Er det ikke meget god deal? Den er pænt lang, den her. Det bliver retur, kan jeg se, i dagens anledning. Du skal vente dig om, lille ven. Ja, det finder han hurtigt ud af. Farvel med dig, du. Tak for det. Sådan, John. Ja, jeg tror, der er mange derude. Men det var da helt 60 eller sådan til at sige, tæver jeg ikke mere, skifter jeg krog. Det er nemlig langt ude, det her. Nej, jeg tror ikke, den er helt lille. Men den er ikke kæmpe stor. Jeg kan lide den. Du også fik i trapdreng. Jeg ser jo. Jeg har fem også haft. Jeg har nogen 10 hug på en eller anden bil. Tak med også det. Han er lidt større end din, jo. Han